Hjemmesiden hospitalityclub.org har over 200.000 medlemmer i hele verden. Ved hjælp af profiler på internettet tilbyder gæstfrie mennesker gratis overnatning til rejsende. Det gik op for mig, at det var en rigtig god måde at rejse på, og man kunne møde en masse mennesker. Daniel Pedersen er en af de 68 gæstfrie nordjyder fra Hospitality Club. Han har flere boende i sin ungdomsbolig i Frederikshavn, men hans første oplevelse med Hospitality Club var i Indien. Jeg skulle holde jul i Indien, og så blev jeg inviteret af nogle folk, som allerede var medlem af Hospitality Club. Og det endte med, at vi havde sådan en stor julefest på tværs af, jeg tror det var over 20 nationer. Overnatning foregår ofte på en madras på gulvet eller på en sofa, men fordelen er, at du får kendskab til andre kulturer. Man lærer noget om, hvordan de har rejst, men også hvad de laver og hvordan de ser på danskere. Mange af Daniel Pedersens gæster kommer fra Sverige eller er på vej dertil, men er du til storbyferie, er der ledige madrasser i blandt andet New York, London eller Göteborg. Det kan väl kännas lite konstigt till en början kanske, men oftast så brukar känns det rätt bra efter bara ett och en halv timme eller någonting. Normalt tager Erik Persson sig tid til at vise sine gæster rundt i byen. Jag brukar visa runt om i stan och gå och dricka någon öl eller laga mat hemma eller lite beroende på vad de vill göra och vad de vill se och så. Og ofte kan de lokale vise dig steder, du ellers ikke ville komme, og charmerende butikker, du ellers ikke ville have fundet. Og for juleglade nordjyder er Göteborg også et besøg værd. Byen vil være Skandinaviens juleby nummer 1, og derfor er byen overdådig julepyntet. Og når du alligevel er der, kan du jo lige så godt få overstået julegaveindkøbene. Udover Hospitality findes der også andre hjemmesider på nettet, hvor folk bytter hjem, f.eks. Home Exchange og Servas.